Okay, du skal til at høre et mega fedt interview, som jeg har lavet med Henrik Kokborg, synes jeg selv. Det var mega fedt. Henrik er en mega dejlig person, en mega klog person, som bare ved helt vildt meget og virkelig brænder for det, han laver. Og det er bare altid nice. Og så er det, han arbejder med, det er integration. Og det er det, med jeg går rigtig, rigtig meget op i. Jeg synes, det er et meget spændende emne, og jeg synes også, det er en stor udfordring, vi har i Danmark med integration. Jeg synes, Henrik går til det problem på en mega seriøs måde, og på en meget empatisk måde. Og det vil jeg gerne være med til at dele, den tilgang, han har. Og jeg har virkelig lært meget af ham allerede nu. Og ja, så det håber jeg også, du vil synes. Og ja, god fornøjelse. Her kommer programmet. Okay, nu ruller vi, tror jeg. Jeg tror, vi ruller. Er det fint nok? Fint nok. Yes, det tror jeg, den er der. Vi satser. Alright. Jamen, hvor fanden skal vi starte hen? Altså, jeg læste et citat om dig, Henrik, her forleden, hvor du beskrev dig selv som integrationsnørd. Yeah. Og så læste jeg også om dig, at du oprindeligt er uddannet mekaniker. Mm. Kunne du prøve at fortælle mig lidt om, hvordan man går fra at være mekaniker til at blive integrationsnørd? Hvad er det for en rejse, du har været på der? Jamen, den er sgu lang et eller andet sted. Jeg har været omkring meget, men allermest så er det jo tilfældigheder. Jeg fandt i hvert fald ud af, at det at stå og kigge ned i en bilmotor hver dag, det var ikke så charmerende som at arbejde med mennesker. Så selv under min læretid, der fandt jeg hurtigt ud af, at jeg i hvert fald ikke skulle være mekaniker efterfølgende. Og har aldrig arbejdet med det siden. Mm. Så har jeg været lidt omkring militæret, men havde også en sejlsportskarriere, og var ja, med i hele det game dengang. Og det gjorde mig egentlig kvalificeret til at blive højskolelærer, fordi de kom og spurgte mig, om jeg havde lyst til at blive højskolelærer, fordi at jeg kunne det der med sejlads. De manglede en sejladslærer. Og af de veje, der kom jeg ind i den her undervisningsbranche og var højskolelærer i en del år. Og på en højskole her lokal i Hov, der hedder Egmont Højskolen. Mm. Og den har vi, grunden til at sige vi, det er, jeg er lidt tilknyttet til den stadigvæk, og skal undervise her i næste uge dernede på et sommerkursus i sejlads. Det der er med Egmont Højskolen, det er, at den har rigtig mange handicappede elever, fysisk handicappede, lettere psykisk handicappede, men mest af alt fysisk handicappede af alle afskygninger. Men på et tidspunkt, så jeg kan godt lide udfordringer. Så begyndte det at kede mig en lille smule at være højskolelærer. Der skulle ske noget nyt, og så kom jeg jo egentlig til at have fulgt med i debatten, og have set at i medierne, at problemerne med integrationen begyndte at komme. De kriminelle unge, de begyndte at rydde avisforsiderne osv. Og jeg tænkte, det kunne jeg godt tænke mig at arbejde med, fordi jeg kendte ikke rigtig noget til feltet, men det betyder så, at jeg søgte en stilling som socialpædagog på sådan en institution under Aarhus Amt. Og den havde en masse minoritetsunge, som absolut ikke var Guds bedste børn. De lå sådan virkelig i top 10 af de aller værste sager, man havde i Danmark. Og her mødte jeg nogle unge mennesker, som var meget anderledes end dem, jeg havde arbejdet med. Altså, det gik op for mig, at de unge mennesker, de her anden generation, som man kaldte dem dengang, anden G'er, men minoritetsunge, vil man jo sige i dag, at de var langt mere handicappede, end de handicappede, jeg arbejdede med på højskolen. De var bare ikke fysisk handicappede, de var socialt handicappede. De forstod ikke samfundet, de levede i, de forstod ikke de normer, og de levede i en total parallel verden i forhold til min. Og det interesserede mig rigtig meget, begyndte at dykke ned i, jamen, hvad er det egentlig for en verden? Og jeg opdagede, eller jeg kom hurtigt til den konklusion, at vi ville få store, store problemer med det her.
og vi er tilbage i 2000, tror jeg, her. Og derfor besluttede jeg mig til, at det er det her, jeg skal arbejde med. Jeg vil sgu ud og redde verden. Jeg vil forhindre, at vi får en større konflikt. Jeg vil hjælpe de her unge med at blive tilpasset det danske samfund noget mere, fordi det var mega synd for dem, at de følte sig så utrygt, de følte sig så forkerte, de følte sig så marginaliseret, fordi at de vokser op i den her parallelverden. Og det synes jeg jo, at de fortjener al den hjælp, de overhovedet kan, og samfundet har virkelig en udfordring i at hjælpe det, ellers vil problemerne vokse. Så det var egentlig, sådan, for at gøre det meget kort, min vej ind i alt det her. Fuldstændig. Altså, to ting, jeg lige bliver optaget af det, du siger der, ikke? Altså, det er for det første, du sidder som højskolelærer. Umiddelbart meget fed karriere. Sejlsport, noget du godt kan lide at lave. Du ser avisforsiderne, og så tænker du, det skal jeg arbejde med. Altså, hvad er det ved det her, tror du, måske også når du kigger tilbage, og ligesom ja, bagklodskabens lys kan betragte den beslutning. Hvad i dig, tror du, det var, der fik dig til at sige, det skal jeg sgu arbejde med? Altså, det virker umiddelbart ikke sådan lige sådan, som noget, der lå til højre benet, eller? Jamen jeg var virkelig optaget af de her integrationsudfordringer, der kommer, havde egentlig været det i mange år, og sådan fulgt godt med og sådan noget. Og jeg kunne mærke, at det dragede mig på mange områder, og jeg har altid haft det sådan, nu brugte jeg ordet redde verden, fordi det har jeg sgu altid haft det sådan, at jeg skal gøre. Jeg skal ikke redde mennesker, jeg skal redde verden. Jeg skal ud og og hjælpe til, hvor det går ondt. Og det har jo bragt mig også ud som FN-soldat, og det er en masse ting igennem mit liv og karriere. Og der vil jeg også ud og redde de her unge. Jeg vil redde områderne. Altså, det var sådan en lyst til at virkelig at gøre en forskel. Og det interesserede mig bare det her med... Jeg vidste ikke noget om kultur dengang. Overhovedet ikke. Jeg var fuldstændig blank. Men mødet med de her unge gjorde det jo meget tydeligt for mig, at de i hvert fald ikke var for hård, hvor jeg normalt arbejdede. At der var noget andet end i, og jeg kunne godt se, at de var socialt udfordret, virkelig på mange parametre, og kunne forklare det i socioøkonomiske forhold og alt det der. Det kunne jeg fint se, men der var bare et kæmpe twist til en dansker i samme situation, i hele udtryksformen, i samarbejde med forældrene. Altså alle parametre, der var det meget anderledes selv, inden for de samme socioøkonomiske rammer. Ikke? Og det gjorde, at jeg gerne vil, at jeg blev fuldstændig optaget af, hvor ligger de forskelle, fordi løsningen for at kunne hjælpe de her unge, det må jo være i at forstå dem bedst muligt, forstå, hvor de kommer fra, forstå deres virkelighed. Og derfor gik jeg jo fuldstændig i gang med at nørde i de her ting, og det var absolut ikke velset dengang, og det er det til dels heller ikke i dag at nævne kultur som en medvirkende årsag til de sociale problemer, der kommer til udtryk. Det er stadigvæk i store kredse og i mange organisationer, når fy, skamme. Men for mig der giver det mening, fordi altså, jeg er jyde, og kommer jeg til København, så bliver jeg jo straks stemplet som jyde, og omvendt, fordi der er nogle små kulturelle forskelle, og hvordan er de forskelle så ikke, når man kommer fra et helt andet styresystem, en verden, med en helt anden familiekultur osv., selvfølgelig har kultur da noget at sige. Det var for mig logik, men jeg mødte rigtig meget modstand for min interesse i det, må jeg sige. To spørgsmål til det. Det ene, det er, hvordan blev den tolkning mødt af de unge, du så rent faktisk arbejdede med? Det er nummer et. Og så nummer to, i forhold til det, du beskrev ved de her unge, du mødte som socialpædagog. Du beskrev en følelse, de gik rundt med af at føle sig forkerte. Ja.
Det kunne jeg egentlig bare godt tænke mig at høre noget mere om, for jeg tror faktisk, det er ikke sådan en vinkel, jeg nogensinde har mødt, den der tanke om, at selvom det giver god mening, at selvfølgelig, hvis man går, oplever, at man har svært ved at navigere i det samfund, man er i, så vil man jo i et eller andet grad, logisk nok, internalisere det som noget, der er galt med en selv, at der er et eller andet, jeg ikke kan, der er et eller andet, jeg ikke forstår, der er et eller andet, der er galt med mig. Altså, for lige at starte med den første, så opdagede de unge stort set aldrig, at jeg arbejdede med de ting. Jeg var meget, meget nysgerrig. Jeg læste al litteratur, der var om islam, fordi det var muslimske unge, jeg arbejdede med, og der, hvor vi havde problemerne. Alt, hvad jeg overhovedet kunne finde, jeg fordybede mig i religionen. Og prøve at gøre mig klogere på det. Alle dem, jeg mødte med minoritetsbaggrund, de blev jo tæppebumpet med spørgsmål om deres egen forhold til religion og kultur, og hvordan de så der verden osv. Og på den måde fandt jeg jo også ud af, at der var kæmpe store forskelle i minoritetsgruppen omkring både tolkninger af religion, hvordan man levede familien, eller familien levede osv. osv. Der var masser af kulturelle forskelle. Selv inden for samme lande kunne der være kæmpe store forskelle. Og derfor så blev jeg jo mere og mere optaget af at finde de ting, der var fælles for de ting, hvor jeg kunne, ligesom kunne nemmere overføre det i mit arbejde. Og det begyndte jeg jo selvfølgelig at gøre, der hvor jeg tror, de unge har opdaget det, og senere hen også dem, jeg har arbejdet med i beskæftigelsessystemet, det var, at jeg kendte deres kultur. Jeg kunne snakke ind i deres virkelighed. Og det gjorde, at trygheden, tilliden, den blev altid øget. De har altid sagt, Henrik, du kender os. fordi jeg vidste, hvad udfordringerne stod i. Jeg vidste, hvor presset de var kulturelt, når de forsøgte at tilpasse sig den danske kultur, hvilke konflikter, der kunne opstå i deres bagland osv. Og det er nok der, hvor at, jeg har rykket noget hurtigere på mange af de sociale problemer, ved at jeg har haft det her kendskab. Så det har bare virket altid. Selv mine kursister i dag, der har minoritetsbaggrund, altså de fagfolk, der er på mine kurser, der selv er muslimer, de siger, de er altid mine største fans, de siger, du kender os. Du kender os bedre, end vi selv gør. Det er 100% rigtigt, det du siger, og så videre, og så videre. Så det har øget tilliden, troværdigheden, og mange af de unge, jeg arbejdede, startede med at arbejde med, de er stadigvæk i mit netværk i dag, og jeg besøger dem flittigt, og bruger dem, og de bruger mig. Og det er sådan gensidigt. Og mange af dem er stadigvæk råkriminelle, og bandemedlemmer, og alt muligt andet. Men jeg ser dem stadigvæk som nogle rigtig gode venner, nogle gode unge, men de har godt nok siddet forkert på sutten. Og det er sådan ligesom en udfordring. Det andet, du spurgte om, hvad var det var? Det var den her følelse af at opleve sig selv som forkert. Det er jo det med de unge, der er vokset op i det, jeg altid betegner som parallelsamfund. Og et parallelsamfund for mig er et område, nogle familier osv., der lever efter nogle meget modsatrettede værdier, end dem det danske samfund bygger på. Det vil sige, at de bliver igennem deres opdragelse, så bliver de målrettet opdraget til at passe ind i det her parallelsamfund, fordi det er her, man høster anerkendelse og så videre. Og derfor, når de unge er så målrettet opdraget til at passe ind i et helt anderledes samfund, så får de problemer lige så snart de kommer ud i det andet samfund. De føler sig misforstået. Altså, de kan ikke tyde de koder, vi normalt, de uformelle koder, vi har. Hvordan man er høflig, hvordan man omgås. Hvordan er vores status mellem hinanden? De er vant til at komme fra et hierarki, der er meget tydeligt. Tilhører du den familie, så er du ind på den der hylde, så har du den status i vores samfund, bare fordi du tilhører familien osv. osv. Der er kønsforskellen, hierarki. Det gør også, at du ved, hvor din position er. Der er et aldershierarki, hvor du også ved, hvor du er i det hele tiden. Men ude i det danske samfund, der er ingen rammer. Der er ikke noget, der ligesom fortæller dig og guider dig i alt det. Det skal du selv kunne navigere i. Og det bliver vi jo i det danske samfund målrettet opdrag til igennem forældrenes opdragelse, igennem netværkets opdragelse, igennem skoler og institutioner osv. Så det er jo målrettet på, at vi skal passe derind.
Men derfor har de her børn ikke fået nær den samme hjemme hos forældrene og i det nærmiljø, de bor i. Fordi der skal de være på en anden måde end ude i det andet samfund. Og derfor oplever de, at de bliver enormt misforstået, de bliver forvirret, de bliver aggressive på samfundet, fordi tiltaleformen, vi har, den er måske ikke så høflig. Den er mere direkte, end de er vant til, fordi der bliver du tiltalt alt efter, hvilket hierarki, køn og så videre du har, så bliver der altid taget hensyn til det. Og i det danske samfund, jamen altså bare sådan noget som respekt, begrebet respekt, det er noget i det danske samfund, vi skal gøre os fortjent til, men det er noget, du får automatisk, hvis du tilhører en bestemt familie, eller har et bestemt køn eller noget. Så bare der er der nogle forskelle. Og det gør altså bare, at de her unge, de føler sig misforstået, de føler sig utilpasset, og de har det ikke godt udenfor det parallelle samfund. Klart. Jeg kunne egentlig også godt forestille mig, altså noget, jeg har hørt fra muslimer og så videre, og noget, jeg selv har observeret i min omgang med sådan folk fra den kultur, for nu ikke at sådan reducere den for meget, men du ved, overordnet set, at der er også en anden måde at møde fremmede mennesker på, simpelthen. Altså, der er noget i den måde, som man i den muslimske verden, når du møder en fremmed, er der en enorm overvældende sådan gæstfrihed og velvilje, ikke? Der er meget sådan en, wow, velkommen, min bror, kram, vil du have noget mad, vil du have noget bla bla bla, ikke? Og gå fra den meget inkluderende et eller andet sted, meget varme måde at møde fremmede mennesker på, til et samfund som det danske, hvor der er sgu lidt mere sådan en, du ved, afmålet sådan skepticisme nærmest i det umiddelbare menneskemøde. Altså, det kunne jeg også godt forestille mig, det må være vildt svært, ikke? Du går fra at møde en fremmed på gaden, som er af samme kultur som dig, der bare siger, hvad så min bror, hvordan går det? Har du det godt? Hvad skal der ske? Til at du møder en dansker, der sådan lidt står og kigger, måske også, du ved, med et snær af sådan angst sådan, baseret i nogle etniske forskelle, altså fra danskernes side, så man bliver mødt også med den, ikke? Altså sådan, hvis det giver mening. Jamen det gør det jo, og det er klart, at hvis vi tager udgangspunkt her i, at man er muslim, når man bor i de her parallelsamfund, så er det jo klart, altså bare det at være muslim, så har du broderskab, uanset hvor du kommer fra i verden, så er det fælles træde, man mødes om, det er islam. Og hvis man skal tage de her familier, som er kommet fra Mellemøsten med muslims baggrund, og skal mødes med det danske, hvad er det fælles træde, vi skal mødes om? Altså maden, den bliver besværlig, fordi der er nogle barrierer, fordi der bliver vi nødt til at tilpasse den danske madkultur til de forbehold, som er i islam, hvis vi skal bryde brød og være venner og alt det her. Så er der kønsligestillingen, som også kan give en barriere, fordi for eksempel mange af mine muslimske venner, jamen man skal da helst ikke være sammen som familie. Altså her, hvis vi skulle mødes, og jeg ved ikke om du har kæreste eller kone eller noget som helst, men så ville jeg jo typisk mødes med din kone og børn, eller hvad det nu var, og så komme ned, og så lærer vi hinanden at kende og sådan noget. Hvor det er blandt mange af mine muslimske venner, jamen der er det også mænd, der skal være sammen. Så mødes vi på en restaurant eller hjemme ved dem, men jeg snakker ikke med konen, jeg hilser måske lige, men det er ikke sådan, at jeg skal have et forhold til konen, ligesom mine venner har til min kone. Så der kan også være nogle barriere, der gør, og de der kulturcrash, altså hvad er det fælles træde, vi skal mødes om? Det er jo svært, når vi, altså på alle parametre, så forskellene i vores kultur, altså Danmark er jo ekstremt demokratisk fungerende. Vi har jo demokrati på arbejdspladserne, i familien, igennem, selv i forhold til vores børn er demokratiske, hvor vi øver dem i at tænke demokratisk, deltage i familien demokratisk, de bliver er medbestemmende på alle mulige måder. Så man kan sige, over i parallelsamfundene, altså i de her familier, der kommer, jamen det er hierarkisk, fordi der er et alder- og kønshierarki, og alt foregår autoritært, fordi dem, der har magten, de har en autoritær magt, så derfor, de demokratiske, det kan vi ikke så godt mødes om. Det er meget svært. Og sådan kan vi jo tage kønsligestilling, som vi altså er fundamentet i det moderne Danmark, altså som vi virkelig gør os umage for at udvikle hele tiden og gøre bedre og bedre og bedre, hvor
hvor vi kigger over i de her familier, jamen der har man jo forskellige kønsroller. Der er ingen ligestilling. Og den der kønsligestilling og det her hierarkisk, det betyder, at mand og kone i familien ikke har, hvad vi vil kalde et demokratisk samarbejde. Mm. Nej, for det er, de her kønsroller, de behøver ikke at samarbejde om noget. Når de bare varetager deres roller, jamen så skal man ikke samarbejde. Hvis hun passer hus og have, og, eller hvis de havde det, og børn og så videre, og forældre, syge forældre og sådan noget, så er det fint, hvis han skaffer maden og ordner netværk og passer det og så videre, jamen så har han opfyldt hans. Og så er der så mange ting, altså vi har religionsfrihed, vi har fri seksualitet i vores samfund, som nogle virkelig vigtige ting, hvor derovre i familierne her, så er der religionsfrihed. Det vil skabe en katastrofe, hvis en af børnene frafalder religionen og bliver ateist for eksempel. Det vil jo give genlyd blandt venner og bekendte og i hele systemet eller i hele miljøet. Det samme med fri seksualitet, som vi går meget op i. Der vi må skifte køn, vi må alt. Der er jo ingen grænser for, hvordan vi må egentlig definere, hvordan man er familie i dag. Hvor det er jo virkelig den kollektive familie, der er i centrum herover med kernefamilien, med mand og kone. Og her er ingen seksuel frihed, fordi familiens værdi bliver målt i, hvor god man er for eksempel til at holde pigerne jomfruelige til den dag, de bliver gift. Det er jo virkelig en af de ting, man bliver kigget om og sladret om i miljøerne, hvis man ikke er god til det. Det samme, hvis ens søn, at han skulle gå hen og blive homoseksuel, det ville jo være en kæmpe katastrofe. Og på den måde, så er det svært at, ligesom at mødes om det fælles træde, og det er jo de konflikter, vi ser flere og flere af, fordi parallelsamfundene, de bliver bare, uanset om vi vælter eller ej, de bliver stærkere og stærkere og stærkere, fordi nu bliver de også bedre uddannet. Første generation kendte ikke vores system. De kendte ikke vores måde at snakke på. De havde slet ikke det indblik, og derfor kunne de slet ikke gøre det oprør, som vi kommer til at se og allerede ser nu. Men nu er parallelsamfundets børn, de er blevet bedre uddannede, de har vokset op i et samfund, som de har lært at kende, og de bruger alle de ting ligesom til at bane vejen for at, kan man sige, normalisere parallelsamfundets værdier og normer i vores kultur. Og det kommer til at give masser af gnidninger, og det gør det allerede i skolerne, i uddannelserne. På arbejdspladserne er det begyndt, hvor der virkelig er begyndt at komme nogle konflikter på de her. Men det vil kun tage til fremover, tror jeg, desværre. Ja, det er jo ikke ligefrem et rosenrødt billede, der bliver malet her. Nej, men det er jo et, hvis vi kigger ud i dem, der er foran os, som har levet med de her udfordringer flere år end os, så er det jo den vej, det går i alle landene. Så hvis vi skal prøve at skabe noget andet her og hjælpe især minoritetsbørnene med at klare sig bedre i Danmark, med at føle sig bedre tilpas i vores kultur, så skal vi også gøre os ekstra umage, og vi skal ikke gøre de samme fejl som andre. Og derfor mener jeg, at man skal arbejde med kulturen som en del af løsningen på de her ting. Fordi ellers er jeg bange for, at det går den vej. Det er jo derfor, jeg begyndte at arbejde med det. Det er jo fordi, det fornemmer jeg allerede dengang ved mødet med de her, og mødet med parallelsamfundet, at groft, det var meget anderledes. Men jeg kan godt forstå, de folk, der bor i parallelsamfund, for eksempel danskere, de siger, at det er ikke så slemt herude, det er meget hyggeligt, de er søde og rare og alt det her, fordi normaliteten, den skrider rigtig meget, så man bliver vant til at se unge ræs rum på knaller, man bliver vant til den der respektløse, trafikale opførsel, der er, man bliver vant til, at der unge render rundt ude om aftenen og sådan noget. Så på den måde skrider normaliteten, og så må jeg bare sige, at dem, der altid siger det, de er aldrig en del af parallelsamfundet. De bor der bare, men de er ikke en del af de mekanismer, som styrer parallelsamfundet, som forhindrer familierne i at lave nogle ændringer i form af for eksempel at tilpasse kulturen mere til det danske. Jeg siger ikke, at de skal smide deres kultur eller religion væk. Nej, den skal bare tilpasses. Ja, det. Og der synes jeg jo, at vi kommer til
et essentielt spørgsmål. Mm. Og det er jo netop, hvad er integration? Puha. Jamen, den er lang, jeg ved godt, den er langhåret. Ja, men hold kæft, jeg synes også, den er vigtig. Ja, og den, jeg synes, at jeg synes, begrebet integration, det er blevet så fortærsket på alle mulige måder. Og det er, selv jeg er forvirret over, hvad det er. Mit firma hedder oven i købet integrationsinfo.dk. Og jeg tror ikke, jeg har virkelig svært ved at definere, fordi et eller andet sted, så mener jeg jo, at integration, det er jo et eller andet sted, sådan ideelt set, hvor vi bøjer os lidt mod hinanden. Men kan vi bøje os mod noget, som går imellem, mod vores grundlæggende værdier? Skal vi acceptere mindre demokrati i vores samfund for at kunne rumme noget autoritært? Skal vi acceptere mindre kønsligestilling for at kunne rumme de her parallelsamfundsværdier? Skal vi acceptere mindre religionsfrihed, ytringsfrihed osv. osv.? Kan det overhovedet lade sig gøre? Så et eller andet sted, så når jeg snakker om integration, så snakker jeg om tilpasning. Men ja, i virkeligheden, så mener jeg nok, at vi bliver nødt til at kræve en assimilation af vores grundlæggende værdier. Vi kan ikke leve siden om side i evigheder fredeligt, hvis det er, at vi lever efter fuldstændig modsatrettede værdier og normer. Hvordan skal vi kunne samarbejde på en arbejdsplads? Fuldstændig. Men jeg synes jo netop, det du siger før, ikke også? Og jeg synes, det er jo hovedet på sømmet. Du siger før, jeg siger ikke, at vi skal bede de her mennesker om at smide deres kultur væk. Jeg siger bare, at de bliver nødt til at tilpasse sig. Men mit spørgsmål bliver så, hvornår stopper den tilpasning? Altså, hvor meget af ens kultur skal man smide væk, før man er tilpasset? Og jeg kunne godt tænke, hvis jeg sad ude i et parallelt samfund og hørte det, du sagde, ikke? Henrik kommer og siger, I skal bare beholde jeres kultur, du ved, gå bare i moské, spis al den kebab, I gerne vil, altså, men tilpas jer. Og så kommer vi, du ved, til ligestilling, autoritær familieskab, du ved, forældreskab. Og så sidder jeg måske og tænker ude i parallelt samfundet, jamen det er jo faktisk, det er jo ikke bare, du ved, hvor er min kultur henne nu? Du har egentlig bedt mig om at smide hele min kultur væk. Ja, og det kan jeg godt forstå, når man siger parallelsamfundet. Fordi, og jeg kan godt lide, at du bruger den skillen at sige parallelsamfundet. Det er jo den, jeg arbejder med. Men der, i virkeligheden, så er der jo masser af ikke-vestlige indvandrere af forskellige art, der har tilpasset deres kultur til den danske. Vi har bare et parallelsamfund, som altid vil være i modstand mod at tilpasse det. Fordi det er det, der definerer parallelsamfund. Det er, at de ikke vil på nogen måde ændre deres kultur. Og derfor vil man altid opleve et voldsom modstand. Og det er klart, det jeg siger her nu, det vil de jo protestere højlydt over. Men der er rigtig, rigtig mange andre, der allerede har gjort det, og som synes, at parallelsamfund, de skal til at tage sig sammen. Og derfor er jeg på en eller anden måde lidt ligeglad, hvad parallelsamfundet siger omkring det, jeg siger, fordi de er per definition imod at tilpasse sig de danske værdier, fordi de ser deres egne værdier overlege de danske. Og derfor vil de ikke opdrage deres børn og tillade, at de bliver for danske. Det at blive for dansk, det er et fyord i de miljøer. Og det er noget, der virkelig rammer hårdt. Så bliver man udskammet, så videre. Ikke? Og det er i virkeligheden der, hvor vi har udfordringen. Vi skal ikke være så bange for, at parallelsamfundet protesterer over det. Vi skal mere tænke på de børn, der vokser op i det, og som ikke har mulighederne for at kunne tilpasse sig. Fordi det forhindrer både familien, og det forhindrer miljøet. Og derfor er parallelsamfundet bare per definition modstander af alt, hvad der hedder integration. De vil gerne have, at det danske samfund skal tilpasse sig dem, så de kan blive ved med at leve videre, ligesom de gør. Og det har de jo et eller andet sted fundet en løsning på, ved at bosætte sig i nogle områder, og som bygger på de værdier,
de har med sig i bagagen i stedet for de danske. Og det er jo der, hvor vi står, det er der, hvor Europa står. Og det, jeg kan jo godt forstå det. Altså, jeg ved ikke, om jeg ville have handlet anderledes, hvis det var, at jeg var kommet til et andet samfund, der fungerede fuldstændig diametralt modsat. Altså, vil jeg begynde at slå mine børn for at opdrage dem autoritært? Nej, det vil jeg da ikke, fordi det har jeg jo lært, at det gør man da selvfølgelig ikke, og det vil da gøre ondt helt ned i maven på mig, fordi det er det rigtige. Og sådan har parallelsamfundet jo også de udfordringer. Det at skulle give sin pige mere frihed og bede hende om, eller at tillade, at hun skulle have kærester, jamen det ville jo være en katastrofe, det er så forkert, at altså både Gud siger det, og naboerne siger det, ikke? Så det er klart, at den ændring, den er svær, og det er jo bare en konsekvens af, når man har fået en indvandring fra lande, der er så diametralt modsatte på det værdimæssige, og altså kulturelle og religiøse, så er det det, der opstår, fordi hvordan skal vi kunne mødes over noget som helst? Mm. Og det er jo virkeligheden der, hvor udfordringerne står. Der er så mange steder, jeg føler, man kunne gå hen med det. Jeg tror lige, at jeg lige skal tage en dyb indånding. For nu kom vi virkelig ned i nogle af de springfarlige punkter. Noget, jeg ikke kan lade være med at lægge mærke til, det måske Henrik, det er, at bag dig, der er der en skudsikker vest. Nå ja. Ja, nu er du jo på mit kontor, og jeg rejser jo en del i Mellemøsten, og har været rigtig meget nede i Syrien, Irak, under konflikten med Islamisk Stat og alt det her, og har bevæget mig i det, så det er egentlig bare min lille sikkerhedsvest fra en af mine rejser. Ja, så. Og det, ja, fuldstændig, og jeg tænker bare, apropos den samtale, vi har haft indtil videre, altså, du har jo virkelig stukket hånden ned i en vipserede her. Og lige nu sidder vi og snakker med, hvad kan man sige, den der velvillighed og tillid til hinanden i, at vi er ikke dårlige mennesker, vi er ikke ude på at skabe et eller andet dårligere samfund. Vi kommer til det her emne fra et empatisk synspunkt og med et ønske om at skabe en bedre verden. Og jeg ved ikke. Jeg tror, jeg kan tænke. Hvad kan jeg tænke? Altså, jeg synes jo, du ramte den før rigtig godt, da du sagde, jeg vil jo ikke ændre mine værdier, hvis jeg kom til et andet samfund. Altså, hvordan kan, altså det kan, jeg kan ikke rigtig få hovedet omkring, hvordan kan vi tillade os at forvente, at andre mennesker så skal gøre det? Jamen, altså, det er et eller andet sted. Altså, hvis vi skal kigge på vores velfærdssamfund, så kan det kun fungere, hvis vi er forholdsvis homogene. Villigheden til at betale skat og for at kunne hjælpe nogen, der er anderledes end en selv, den afhænger jo meget af, om vi kan identificere os med hinanden. Og hvis det er, at vi begynder at se den anden gruppe som et fjendebillede, som nogen, jamen så ophører, og hvis den gruppe vokser og yder mere modstand og ballade, jamen så ophører den der samhørighed og sammenhængskraften, den forsvinder. Og på sigt, der kan det jo få nogle enorme konsekvenser. Det kan også få enorme konsekvenser med den segregering, vi ser. Altså, får vi nogle arbejdspladser, som, hvordan kommer det til samarbejde til at fungere, hvis vi ser hinanden som helt fjendebilleder af hinanden osv. Så det er jo der, hvor integrationsudfordringen i virkeligheden er. Det er det, vi kæmper med. Det er det, vi skal løse. Det er det, fagprofessionelle de slås med de symptomer derude i institutionerne, i forældresamarbejdet, i børnenes opførsel, i skolen med de unges faglighed, forældresamarbejde, opførsel, grupperinger og så videre, ikke? Og over i uddannelsessystemet. Og lige nu, der er der sket et kæmpe. Jeg lever jo af at undervise fagprofessionelle i kulturforskellene. I at simpelthen at inddrage de her kulturelle aspekter i samarbejde, for eksempel med forældre, eller hvad det nu kan være. Og
Og der oplever jeg bare, at flere fagprofessionelle, især ledere i pauserne, går ind og siger til mig, at de er begyndt at holde op med, og det her det er offentligt, man er begyndt at holde op med at ansætte folk fra parallelsamfundene. Man vil ikke engang tage dem praktik i nogle steder, f.eks. i en institution, eller hvad det nu kan være, fordi der er for store kulturelle forskelle, værdimæssige forskelle. Man bliver i tvivl om, at vi arbejder på samme klinge. Der opstår konflikter, der er krænkethed over, at man for eksempel i tale til der kulturel eller religiøsitet som en udfordring i et forældresamarbejde, så kan medarbejderne blive splittet på det spørgsmål, fordi halvdelen måske synes, at jamen, selvfølgelig har forældrene den holdning, og det er da den rigtige holdning, hvor vi sidder over i den anden og siger, de tillader jo ikke deres børn at få det i del af de her frihedsrettigheder, som hele Danmark bygger på. Men det synes en gruppe af medarbejderne, det er helt i orden, hvor vi andre, vi er ligesom forpligtet til at give og sørge for, at de børn får de rettigheder. Så derfor selv tror jeg, og er bange for, at vi ser ind i en virkelighed, hvor at vi kommer til at se et mere opdelt arbejdsmarked, hvor at i store områder, så er man vel parallelsamfundets beboere fra som en arbejdskraft, fordi at vi ser det allerede i gymnasierne, ikke? Altså unge, danske unge, de gider jo ikke at være på gymnasiet med for mange fra parallelsamfundet, fordi så ryger festerne, så ryger studenterkørselen, alt det der sjove, som danske unge, de primært går for gymnasiet på, det forsvinder og kommer i mindre grad, og derfor vælger de selvfølgelig der, hvor de kan få det bedst, hvis de kan vælge. Og omvendt, så vælger parallelsamfundet, hvor man kan undgå det. Og så har vi segregeringen. Og det, synes jeg i virkeligheden, er der, hvor vi har den største udfordring, fordi kan vi blive ved med at have det her velfærdssamfund, hvis vi ikke føler en samhørighed med hinanden, og er villige til at give det her. Det kan vi jo ind til et vist punkt, men på et tidspunkt, der er et punkt, hvor vi tipper over, hvor der vil komme mere, og det tror jeg er nogle af de symptomer, vi allerede har set i Sverige, vi ser i Frankrig i øjeblikket osv., ikke? Altså der kommer stor modstand på hinanden, og det synes jeg er jo mega ulykkeligt. Vi gør jo så mange ting for at ligesom inkludere parallelsamfundet i vores samfund, men virkeligheden er, at de vil ikke inkluderes, de vil have deres eget, og det er det, der er udfordringen. Ja. Og så skal man jo tænke på, at parallelsamfundene, det er jo altså et mindretal af vores ikke-vestlige flygtninge og indvandrere og efterkommere. Langt den store del, den har jo allerede gjort de her ting. Altså, jeg så en opgørelse, og det er nok svært, men det er den eneste, jeg har set en opgørelse fra vores indrigs- og økonomiministerie eller et eller andet i den stil her fra 2019, hvor man anslog, at der var ca. 76.000 ikke-vestlige borgere og efterkommere, indvandrere og efterkommere, som man kunne sige, ifølge den definition, levede i en parallel kultur og havde parallel værdier til det danske. Og ud af 590.000, så er det jo ikke særlig meget, men vi hører hele tiden om, når det er dem, der udfordrer os. Og det, man skal huske på, det er, at det er altid et lille, handlekraftigt, højt råbende mindretal, der ændrer verdenshistorien, aldrig det store tavse flertal. Og derfor skal vi jo også være opmærksom på, selvom det kun er i gåseøjne 76.000, så er det stadigvæk ret mange, og de er jo opdraget, efterkommerne af dem, de er jo opdraget kulturelt af deres forældre, men forældrene går hen og bliver meget religiøse i forhold til i den her gruppe, i forhold til deres forældre. Og når de nu vokser op, bedre uddannet osv. osv. er ude på arbejdsmarkedet, så opdrager de ikke længere deres børn kulturelt, så opdrager de dem religiøse. Og så får vi en lang mere fastlåst parallelkultur, end vi har haft tidligere. Fuldstændig, og nu nævner du selv de her tal i forhold til at pege på, at det ligesom er et højt råbende minoritet i minoriteten. Jeg kommer så til at tænke på, efter Mohammed-tegningerne blev udgivet af Kurt Westergaard, jeg tror det var BBC, der lavede en undersøgelse af,
hvorvidt det ligesom skulle være lovligt, det der var sket. Altså om det skulle være lovligt at tegne Mohammed-tegningerne. Jeg tror også, at undersøgelsen spurgte ind til, det er jeg ikke helt sikker på, men jeg mener også, den spurgte ind til homoseksualitet, om det ligesom skulle være lovligt. I hvert fald Mohammed-tegningerne. Og så vidt jeg husker, så er den undersøgelse, det viste, at de kunne ikke finde en eneste muslim, der kunne stille sig bag og sige, ja, det burde være lovligt at tegne Mohammed. Og det er bare for at sige, at selvom vi kan snakke om et stærkt, højt råbende mindretal, der måske i højere grad, i hvert fald, lever et fuldkommen parallelt liv, efter fuldstændig diametralt modsatte værdier på alle punkter, så virker det alligevel til, ud fra den undersøgelse, at der er nogle kerneværdier, for eksempel i forhold til afbildningen af profeten, ja, som ikke bare er delt af det her, altså som er delt af stort set alle muslimer. Ja, og det sådan kommer det jo til at virke udad til. Og det er jo her, hvor kulturforståelsen kommer ind, fordi at det at en muslim, altså det man skal huske på, at især vores flygtninger indvandrer fra MENAP-landene, de lever i familiekollektiver, hvor familien er det sociale og økonomiske sikkerhedsnet for den enkelte, fordi der er ikke noget velfærdssystem i de her lande. Så derfor er der nogle parametre, som gør en familie stærke, og ved at gifte sig ind i, ved at være venner med, fordi netværkene i de her lande, det bliver det udvidede sikkerhedsnet. Det er her, hvor man henter hjælp, hvis familiens hjælp ikke står til. Så derfor gælder det om at have en eller anden position i samfundet, som gør, at de stærke familier gerne vil i netværk med dig, gerne vil gifte sig med dine børn, osv. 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 Og der er der bare nogle af de parametre, det er, at det er jo den her familieære, som binder familien sammen, som er kittet i familien. Det er jo en kollektiv ære, og det er jo ikke en kernefamilie, jeg snakker om her. Det er alt, hvad man overhovedet kan proppe ind under begrebet familie, der er kernefamilien her, med det her alders- og kønshierarki. Og den kan være spredt ud over hele verden, men de har den samme ære. Hver medlem, der bliver født ind i den familie, bliver født ind i den mængde ære, familien har optjent igennem generationer. Og hvis æren skades i de her familier, jamen så falder deres omdømme, så begynder man at sladre om. Det er sladder, der regulerer familiens ære, så derfor sladrer man meget om hinanden i de her. Man lægger mærke til, hvad opførsel har du, hvad for nogle sager bakker du op om, hvad siger du offentligt, osv. Hvis du siger noget, der ikke er i overensstemmelse med det netværk, du er en del af, altså et æreslag, du er en del af, jamen så straffer du hele familien kollektivt, for den enkeltes handling, den går ud over hele familien, uanset hvor de bor i verden. Og det betyder måske i sidste omgang, hvis man har lavet noget virkelig grad, at ens gamle bedsteforældre, der for eksempel bor nede i landsbyen nede i Syrien, at de mister deres netværk, og dermed deres indflydelse og muligheder for at få hjælp dernede, så de får et ringere aldersdom, liv dernede, fordi en heroppe, for eksempel i Danmark, har gjort noget, man finder socialt uacceptabelt i det her slag. Og her er religionen bare en del af det, fordi den religiøse identitet er en vigtig markør for den enkelte familie. Der er ikke noget, der kan skade familien mere, end hvis man frafalder for islam. Hvis man ikke bakker op om religionen, hvis man begynder at kritisere religionen osv. osv. Det kan skade familien helt vildt, fordi der er ikke noget værre for familie her. Og derfor, når man går ud og stiller et spørgsmål, om du offentlig og regner med et ærligt svar til en mikrofon, så sidder den her, der bliver interviewet, og sidder og tænker, fuck man. Selvom jeg måske synes, at det er bedøvende ligegyldigt, og jeg har det her, så skal jeg altså tænke på min familie nede i hjemlandet, og det er ham, min onkel over i Skotland, og mine døtre skal også snart giftes. Selvfølgelig bakker de op om at forsvare religionen, fordi det vil skade familien helt vildt. Det kan risikere, at deres bedste forældre får et ringere liv, fordi man har udtalt sig i radioen. Og det er der, hvor kulturforståelse gør sig gældende, og man skal ind og vide, hvad man arbejder med, hvor modstanden er, hvad der er motivet for at sige, som man gør, osv. Fordi hvis vi bare står i vores danske sko og tænker, her er vi opdraget som individer, vi er opdraget med, at vi har et individuelt ansvar. Det, jeg laver af fejl, det går ud over mig selv. Det rammer ikke min far og mor, det rammer ikke mine søskende, det rammer ikke, det er mig, Henrik Kokborg, der er en idiot, hvis jeg har lavet en fejl.
I den her anden kultur, i parallelsamfundskulturen, der er det altså hele familiekollektivet, man straffer. Så selvfølgelig, hvis man ikke er klar over det, og står bare i sin egen sko og tager vedkommende som et typisk dansk kultur, så tager man så meget fejl, og det er det, mange forskere gør, det er det, mange undersøgelser gør, det er, at man ikke er klædt på til at møde den her, at du faktisk taler en anderledes kultur. Man arbejder ikke med interkulturelle kompetencer ind i det her. Man står udelukkende set ud fra danske kulturelle sko og udfører arbejdet. Så derfor, de undersøgelser undrer mig ikke. Og jeg tror ikke, det var 100%. Jeg tror i øvrigt 76%. Det er ikke sikkert den samme undersøgelse, vi har, men mener, at det skal være forbudt at gøre grin eller lave grin med Koran og tegne Mohammed og sådan noget. Det er noget i den stil. Jeg kan heller ikke huske den helt. Nej. Det er ikke 100%. Nej. Fuldstændig. Jeg synes jo bare, det viser, det er, at selvom at vi kan lave den her gruppering, hvor vi siger, at der er en meget lille minoritet, 76.000, som har de her værdier, og så er der et større, så virker det alligevel til, at nogle af de værdier, vi bruger til at karakterisere det her parallelsamfund, altså de gør sig ikke kun gældende for parallelsamfundet. Det lille parallelsamfund har med andre ord en indflydelse, altså på det større mindretal. Og det synes jeg er en interessant vinkel. Som, ja. Og det er fedt, du lægger mærke til det, fordi det er i virkeligheden her, at løsningerne er på mange af integrationsproblemerne. Det er, at vi skal jo være meget opmærksom på, at vi ikke tænker, at vores minoriteter, det er det højt råbende lille mindretal. Altså, vi sætter jo heller ikke indre mission ind og være talsmand for alle danskere i Danmark, selvom vi alle sammen, de fleste af os, er kristne. Fordi de har nogle helt anderledes værdier og normer også. Men vi tit i organisationerne, de skal altid have nogle religiøse, meget praktiserende religiøse ind i deres organisationer for at vise diversitet. Hvorfor viser de ikke, hvorfor går de ikke efter dem, der er integreret ind i de danske værdier? Hvorfor skal de tage en ultrareligiøs? Altså sådan en som Tarek Hussein, advokaten. Han skrev lige her, han er lige blevet ansat i Dansk Røde Kors Ungdom, tror jeg det var. Det mener jeg det var. Men han skrev i et interview, fordi han også forladt debatten, fordi han har virkelig været ude og været aktiv i debatten. Der skrev han, som jeg husker det, citat nogenlunde, at da han gik ind i debatten for 10 år siden, der havde han en tro på, at hvis han sagde tingene nok gange, så ville han kunne omvende Inger Støjberg til at blive muslim. Og så afslutter han med, så god var verden slet ikke. Og i dag så har man hyret ham som direktør for ungdom. Nu kunne han ikke via debatten, sidder jeg så og tænker, nu går han ind og præger den her institution indenfra og baner vejen for de her meget stringente religiøse værdier ind i en demokratisk organisation. Og det gør jo, at dem, der er meget, kan man sige, sekulære, i deres tankegang og sådan noget, jamen de bliver sådan ligesom marginaliseret ud her, hvor det tiltrækker mange religiøse inden, fordi dels så kan man gøre noget godt, noget humanitært og alle de her ting og sager, og man kan virkelig komme ud, og man får en meget stor stemme, man får status, man får alt muligt. Og på den måde, så bliver det lige pludselig, handler alt om muslimer, selvom der er så mange andre religioner og alt muligt andet ind i den ikke-vestlige gruppe, så kommer det hele til at centrere sig om islam og muslimer, og vi snakker mere og mere islam og muslimer, fordi de selv snakker om det hele tiden. Og det kommer bare til at give noget utroværdighed. Vi har FN's menneskerettighedsråd ved FN, ikke? De er, jeg tror det er 75% af landene, læste jeg her forleden dag, der er ikke demokratiske i dem, og vi er kun 35 demokratiske, og de sidder og klanter Vesten med alt muligt, mens de stener og pisker, hugger hånden af og alt muligt andet, men det er religion, det skal vi ikke kritisere. De arbejder hårdt for, at vi ikke må kritisere de her religion. De har indført det her udtryk, der hedder islamofobi, som et udtryk for, at nu, hver gang vi overhovedet ser religion og kritiserer religion, jamen så bliver det slynget i hovedet, ligesom nu er vi ben lidt resistent over for racisme, nu finder vi et nyt.
Og det er bare så ødelæggende, fordi uanset hvordan vi vender og drejer, så bliver religionen, islam, brugt som politik. Og det er politik, og især for det her lille mindretal. Der er det lige med magt, indflydelse. Vi skal ikke kritisere den. Prøv at se, vi render alle sammen rundt og dukker nakken osv. Vi skal virkelig passe på, fordi hvad er det, vi sætter gang i? Osv. Socialdemokratiet var ude og udtale her i går foregårs. Trine Bramsen på vegne af Socialdemokratiet sagde noget om, at dengang de afskaffede blasfemiparagrafen i 2017, der var de også imod det. Derfor stemte de imod, og det er de sådan set også i dag, og måske skulle man have forbudt at for eksempel at brænde koraner. Og det er jo helt klart, fordi vi er bange. Ja. Det okay. Det er din hypotese om. Ja, vi går med listesko over fordi vi er altså. Det, hvis jeg lige må bryde ind der på den der, for det synes jeg egentlig også er et oplagt sted i forhold til, fordi min hypotese er, at en lige så stor del af det her problem er danskernes egen manglende tiltro til deres egen kulturs værdi. Jeg tror, der er, ja. Helt sikkert. Jeg vil nok bare udtrykke det anderledes. At vores kultur har dannet os til, at vi skal mødes i dialog, vi skal bøje os mod hinanden og alt det her. Og når vi står over for et autoritær, som religionen islam er, det er jo en autoritær, hierarkisk med Gud siddende deroppe som en patent for sandheden, og alle andre, de skal bare adlyde, fordi det at være muslim, det betyder, at man er slave af Gud, ikke? Og så videre. Og det er, når vi møder det demokratiske, det møder det autoritære, så bøjer os. Vi kan slet ikke forstå, at nogen kan tænke sig uden at fuldstændig firkantet. Men for det her lille mindretal af meget religiøse praktiserende, der er islam ikke en tro. Det er der, hvor vi tager fejl, og det er det, vi skal forstå, når vi taler med den. Det er ikke en tro. Det har vi. Vi har en kristen tro, og det er okay at være tvivler. Tvivlerne er nævnt i Bibelen mange steder og alt muligt andet. Vi er alle sammen tvivler osv. osv. Men over i islam, der er tvivler. Det er lige med frafald. Det er dødsstraf osv. Så islam for muslimer, det er ikke en tro. Det er ikke noget, man kan stille spørgsmålstegn ved. Det er en 100% viden. Og når man argumenterer overfor, om det er politisk med folk, der tror, at deres sandhed den er 100%, jamen så rammer vi altid ind i konflikter. Men, der får jeg jo lyst til at sige, jamen hvis det er på den måde, jamen fair game, så har islam jo bare på et eller andet plan vundet. Altså, fordi hvordan kan vi på nogen måde skubbe tilbage? Altså, det er jo paradoksalt at være autoritær omkring ens tvivl. Det kan man ikke være. Altså, per definition, så er tvivlen tvivlende. Så hvordan fanden kan vi møde den autoritære 100% opfattelse af, at det, man har fat i, det er sandheden? Hvordan kan den tvivlende, demokratiske borger møde den autoritet med samme niveau af autoritet? Det kan vedkommende i sagens natur ikke, i og med, at jeg er i tvivl. Jeg vil jo gerne være i tvivl. Så når jeg møder din autoritære sandhed, så får det mig til at sige, okay, det kan da godt være, du har fat i noget her. Ja, fordi sådan er vores kultur. Ja. Vi er venner og drejer og lytter, og så skal vi overbevises og tro på. Og det bliver vi jo nødt til at gøre, fordi hvis vi skal møde den hardcore islamisme med samme hardcorehed, så har vi jo givet afkald på det, der havde værdi for os, hvilket jo var vores mulighed og evne til at betvivle, hvad der er rigtigt og forkert. Ja. Så hvordan kan vi møde den hardcore totalitarisme eller autoritære tro på en absolut sandhed, uden selv at give afkald på, at de sandheder, vi sidder med, er absolute? Eller ikke er absolute, men måske... Vi har jo ikke nogen absolute sandheder, og det accepterer vi jo også i vores samfund, at vi ikke har. Vi debatterer fredeligt, og vi ytrer os osv. Udfordringen med det her autoritære religiøse, den gruppe, der er det, det er, at de ikke accepterer de demokratiske spilleregler. Så for eksempel, hvis de nu hører det her interview med mig,
så vil de gå på at udskamme mig som person. De vil ikke gå på at argumentere om det, jeg snakker om, fordi der er de slet ikke. De vil gå på at miskreditere mig, de vil kalde mig racist, de vil islamofob, islamhader, der skaber splid og had og alt muligt andet. Og der spiller de jo på nogle af de samme, der spiller de på noget, der rammer os danskere helt vildt hårdt, fordi altså, når jeg bliver regnet for en racist, det er jeg blevet kaldt få gange, men aldrig af minoriteter, jeg har arbejdet med nogensinde i mit liv. Jeg er så heldig, at de ikke kan kalde mig racist som virkelig mærkeligt, fordi hvis de kigger på min Facebook-profil, ser hvad jeg har lavet, ser hvor mange muslimer jeg har hjulpet igennem mit liv herhjemme i Danmark, ned i flygtningelejren. Jeg har rejst ned og hjulpet i flygtningelejren på sindssygt mange rejser her under krigen, og jeg har gjort alt for at råbe op om de uretfærdigheder, der foregik ned i Islamisk Stat, hvor de havde magten med, hvordan de jagtede og slog andre muslimer ihjel, andre mindretal osv. osv. Så derfor er jeg lidt privilegeret på den der plan. Jeg med ro i sind bliver ikke ramt på den måde, som mange vil gøre, er, at man siger racist, for jeg ved, at det har intet med racisme at gøre, det jeg snakker om. Det handler om kulturforskelle, det handler om uenigheder, om hvilket samfund vil vi gerne have. Vil vi have, fortsat have et demokratisk samfund, eller skal vi til at nærme os et mere mellemøstligt samfund? For hvis parallelsamfundenes magt og styrke og antal vokser, jamen så får vi jo et mere opsplittet samfund. Og hvordan vil så det her samfund ser ud for mine børnebørn en gang ud i fremtiden? Det er det spørgsmål, vi alle sammen skal stille os. Og hvad vi skal gøre for at ligesom at stikke de her antidemokratiske strømninger, der er, jamen de skal jo bekæmpes hårdt mod hårdt, og ved at vi som danskere bliver meget mere bevidste om vores frihedsrettigheder, at det faktisk skal gælde alle i befolkningen. Det er jo fuldstændig urimeligt, at vi diskriminerer befolkningen, som vi gør i dag. Fordi her er jeg enig med muslimer. Det gør vi. Vi diskriminerer. Helt vildt. Fordi muslimske børn, de skal ikke de har ikke muligheden for at få de samme frihedsrettigheder som danske børn. De kan ikke gå ud og få kærester, de kan ikke sige deres mening, de kan ikke vælge deres religion eller frasige osv. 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 Og der er kønsopdelingen og alt muligt. Det er deres virkelighed inde i vores institutioner og skoler, selvom de er over i vores demokratiske samfund. Netop fordi fagfolkene ikke håndhæver, at de her universelle frihedsrettigheder, de skal gælde for alle borgere i Danmark, uanset religion og kultur, de kommer fra. Hvis vi var mere stejle på det, så ville vi også dække og blive mere opmærksom på, hver gang der var nogen fra de her miljøer, der prøvede at presse det her til at normaliseres. Det er simpelthen, fordi vi lever under de her frihedsrettigheder, og tænker, at alle er nøjagtigt ligesom mig selv. Mm. Og det er her, vi tager fejl. Ja. Jeg tror, der er meget rigtigt i det, du siger, og jeg tror, det hele egentlig er rigtigt. Jeg tror dog også, at man ikke må undervurdere, i hvor høj grad, at vi i de seneste måske 50 år i vores samfund, har på en eller anden måde tvivlet os ud af, hvorvidt de her frihedsrettigheder overhovedet er noget værd. Det tror jeg, du har ret i. Altså, min egen, det er jo egentlig meget relevant for det her, min egen sådan fascination for islam og integration, kom egentlig også ud af en foragt af et stærkt ord, men, og måske også det forkerte ord, en selvværd, selvtillidskrise vedrørende vores samfunds mangel på stærke værdier. Det jeg så i islam, og det jeg så blandt de muslimer, jeg mødte, det var ligesom nogle mennesker, der havde en form for kulturel stolthed, der følte, at det, de kom med, den kulturelle ballast, de havde, var en, de kunne kigge på og sige, det her, det synes jeg er fedt. Det her, det kan jeg stå indenfor. Hvor at jeg oplevede at være blevet opdraget i en tradition, der grundlæggende gik ud på, langt hen ad vejen, at undergrave sig selv. En tradition, der gik ud på at sige, betvivl alt. Og det er alt lige fra demokratiske sandheder til, at det er en god ting, at
hvad ved jeg, altså at man skal gå i folkeskole. Og det min rejse ind i islam, jeg begyndte der at gå i moské af selv samme grund, var et ønske om at opnå et sikkert fundament. Og jeg kan godt se, at der er noget i det demokratiske samfund, der har meget svært ved at opbygge det fundament i unge mennesker, især måske. Hvordan kan vi give vores unge mennesker en tiltro til, at det spil, de spiller, det demokratiske spil, de spiller, det er the best in town, eller i hvert fald det mindst dårlige, som Churchill måske ville have sagt det? Altså, vi har en kæmpe udfordring netop med det, du siger, fordi hver generation, der bliver født, nu er der nogle generationsforskelle på os to. Den verden, jeg blev født ind i, var lidt mere firkantet. Der var nogle tydelige værdier og normer. Der var også nogle tydelige opgør med nogle traditionelle værdier og normer, som det blev gjort op med. Og vi havde en fælles fjende dengang, der hedder Rusland, som nu er tordnet op igen, men vi havde den kolde krig, og vi var evig angst for ham, den store derovre, der lavede hele tiden landgangsøvelser, invasionsøvelser og sådan noget. Så det har jo formet mange af min generation, og jeg er vokset op med kønsligestilling som det mest normale i hele verden. Jeg har aldrig tænkt på, at kvinder og mænd er, vi er forskellige, men vi har samme muligheder og rettigheder i det her land, og det vil jeg forsvare til min død, men at vi er forskellige, det ved enhver, det vidste vi i min overgang. Ikke? Men alt bliver betvivlet, og den nye generation vokser op med en ny virkelighed, der starter fra det dag, de er født. Så alle de kampe bagud, alt det, der er foregået bagud, historien, det har de ikke med i regningen, når de siger, så dem, der vokser op i dag, for eksempel med kønsligestilling, jamen de glemmer lidt, at hvis man kigger i Danmarks historie, så er det måske 70-100 år, at der har været en form for kønsligestilling i hele Danmarks historie. Det er et sandkorn i en hel sandkasse. Det er noget helt nyt og skrøbeligt, men for dem, der er det den mest naturlighed. De ved slet ikke, hvor skrøbelig den konstruktion er endnu. På verdensplan, der lever de fleste, langt hovedparten af kvinder, i en anden form for ligestilling, end den vi har i Danmark. Og som minder mere om den, vi havde tilbage i tiden. Og på den måde er der jo hele tiden et dannelsesaspekt, der skal sættes fokus på. Der mener jeg, at løsningen på nogle af de her ting, det er jo, at dannelsen, den skal ind i skoler og uddannelser, igen i institutioner. Vi skal snakke historien, vi skal snakke det. Fordi man bliver også stolt af at høre sin historie. Stolt af, at der er også nogle ting, vi har gjort, for eksempel slaveriet og sådan noget, som vi ikke kan være stolte af, men så lærer vi om det, vi snakker om det, men vi skal ikke begynde at selvhade os selv som land, fordi vi har holdt slaver, for det gjorde alle. Altså mange muslimer, de siger, at I var slaver og alt muligt. Men hvem var vi lærte det fra? Det var den muslimske verden, de havde kørt slaveri. Vi havde også, vikingetiden havde vi sgu også slaver, det kaldte vi dem trælle, osv. osv. Der har altid været slaver i alle samfund. Vi skal være stolte af som land, at vi var nogle af de første, der gjorde op med slaveriet og forbød det. Mm. Altså fordi alle gjorde det. Men vi er vokset op med en kultur, hvor hvis man peger fingre af nogen, hvad så vi siger, så skal man altid huske, der er tre, der peger på os selv. Og det betyder, at vi beskæftiger os langt mere med os selv i dag, end vi gør ved at pege på nogle andre. Så det der at sige, at der er nogle kulturer, som er anderledes end vores, som vi egentlig ikke ønsker at være en del af, jamen det bliver fy. Mm. Og der må man jo bare sige, at enhver kultur er jo tilpasset det samfund, den skal leve i. Så i Mellemøsten, for eksempel, MENAP-landene, der fungerer den her parallelkultur, som vi ser i mange af boligområderne, fantastisk. Der kan du jo ikke tage en demokratisk kultur lige pludselig og lave. Det vil jo skabe det samme parallelsamfund dernede. Så derfor er den opdragelse, børnene får og alt sådan noget af de her parallelsamfundsforældre, den passer mere til Mellemøsten, end den gør til det danske samfund. Og vores kultur, jamen den er jo også, altså vores børneopdragelse, den er jo også har til formål at ruste børn til at leve i den danske kultur med demokrati og så videre. Men alting er kommet til diskussioner, og vi snakker alting, men det er typisk de små, højt våbne mindretal, der sætter dagsordenen, for vi andre, vi gider det næsten ikke. Vi har det sgu for godt, fordi vi har
Vi har god økonomi, vi har ikke nogen, vi sulter ikke, vi har ikke noget, så vi føler heller ikke, vi skal forsvare noget, for det går jo godt. Mm. Men hvordan ændrer samfundet sig på sig? Vi er gået fra 3% minoritets ikke-vestlige indvandrere og efterkommer i 1980 til 15,4% her i 2023. Det er altså få år i Danmarks historie, der har ændret og skabt så meget. Så hvordan ser det ud om 3 gange så mange år? Klart, og også især hvis man kigger på sådan differential fødselsretter, ikke? Altså blandt de to befolkningsgrupper. Jo, men der er også meget stor forskel på, om man snakker den ikke-vestlige gruppe som en abt. Okay. Fordi hvis man kigger samlet set på gruppen, så ligger det gennemsnitligt på, hvad vi danskere får. Men kigger vi eksplicit på MENAP-gruppen, så får de lidt flere. Okay, lidt flere. Jeg kan ikke huske tallet, så jeg er nødt til at sige tallene her. 100%, men det er ikke sådan. Altså, for det er bare et argument, jeg har hørt præsenteret før, altså, ja, at hvis man fremskriver. Ja, men der er også rigtig mange i den her debat, som har det med at... og overdrive både på den ene og den anden side af debatten og sådan noget, så man skal lidt passe på en gang imellem. Jeg kan ikke huske det helt, og derfor tør jeg ikke at sige den. Men okay. Det er ikke så svimlende meget, at de får 5-6 børn alle sammen. Der er nogen, der gør, og der er nogen, der får mindre osv. Men jeg synes, at det er uhyggeligt. Jeg tror, det var i 2020, at det var første gang i verdenshistorien, at der døde flere hvide, eller hvad vi nu skal kalde det, europæere, end der blev født. Altså, så vi er jo på den måde i en demografisk krise, for så vidt angår hvide europæere. Europa og også Danmark jo dermed er jo en befolkning. Hvis vi ikke havde indvandringen, så bliver vi skrumpet mere og mere, selvom vi lever længere og længere. Så det ville vi jo gøre, uden at vi havde en indvandring, og det tror jeg er gældende, uden at jeg ved det 100%, men det er gældende for meget af den vestlige verden. Det er, at når vi får det godt økonomisk, så har vi ikke brug for en masse børn for at overleve. Hvor man ikke har et velfærdssystem, så afhænger ens alderdom om, hvor godt man har det, ens pension på den måde i gåseøjne, hvor mange børn du har til at kunne hjælpe dig. Så derfor, at Afrika i de her år går fra at være 1 milliard til 2,2 milliarder, eller 2 milliarder, eller hvad det nu er, på bare inden 2035, det er jo en befolkningseksplosion, der hænger sammen med, at dels så bliver de ældre og ældre, da vi har gjort op med børnedødeligheden, men de har stadigvæk ikke velfærdssamfund, der kan sikre den enkelte forældre. Der er ikke et velfærdssystem, så derfor bliver man stadigvæk nødt til at have mange børn for at kunne være sikker på at have en god alderdom. Mm. Og sådan er det i mange af de her udviklingslande. Altså, jeg kan huske, da jeg kiggede på Syrien, jeg er født i 1964, og da jeg begyndte at rejse til Syrien, så kiggede jeg jo lidt på Syriens historie og sådan noget, og fandt ud af, at vi havde næsten det samme indbyggerantal i 1964. Vi var, så vidt jeg husker, 1,4 milliarder eller millioner mennesker i Danmark. Det samme var man i Syrien. Men i de år er vi vokset til omkring 6 millioner, hvor Syrien er vokset til 22 millioner. Og det er jo, vi har jo nedbragt de der ting, fordi vi ikke har brug for 10-15 børn for at sikre en god alderdom osv. Det har de ikke dernede. Og derfor tror jeg, at vi ser stadigvæk de her udviklingslande, de her familiekollektivistiske lande, at de bliver ved med at vokse og vokse og vokse i størrelse, fordi man er simpelthen nødt til at sikre sig. Så du tror på den måde, at det har en ret direkte sammenhæng med, hvad kan man sige, det materielle, men ikke det kulturelle samfund omkring en? Altså fordi den uhyggelige hypotese ville være, hvis nu vi så sagde, at der er de her 76.000, der bor i et parallelt samfund, så vil man også kunne forestille sig, at de disproportionelt vil få mange flere børn på grund af de kulturelle normer og samfundsnormer, der eksisterer der, hvorimod at, du ved, ja, det resterende samfund vil fortsat. Jamen, jeg er helt overbevist om, at gruppen af de, dem jeg kalder de ufleksible, som udgør kernen i parallelsamfund, de får også gennemsnitligt flere børn, end den integrerede gruppe gør. Præcis. Ja. Så vi kigger ind i en fremtid på den måde, hvor ja, altså,
parallelsamfundene, de skrumper ikke. Der bliver ikke færre af dem. Altså, det udvikler sig bare. Det kan godt være, at vi har de samme parallelsamfund, grupper, altså hvis man definerer det som boligområder efter den her ghetto-liste, som man kaldte de gamle dage. Nu er man fejlagtigt omdøbt den til parallelsamfundsproblemer. Ikke? Og parallelsamfund, det er bare noget helt andet. Fordi hvor ghetto-listen, den bygger, og det gør den... den nye liste også, men det bygger på socioøkonomiske faktorer, der definerer, hvad en ghetto er. Hvor parallelsamfund, det er kulturelle værdier og normer, som er i modstrid med de danske, og hvor indbyggerne ikke ønsker sig at tilgå de danske. Man bygger simpelthen samfundet op i samfundet. Det er det, der definerer parallelsamfund. Men nu har Udlændinge- og Integrationsministeriet lavet ghetto-listen om, ghetto-området, begrebet om til at være parallelt samfund. Og der synes jeg, at de begår en kæmpe, kæmpe fejl i at udvande, hvad det egentlig er. Og det har, og fordi vi har fået øget beskæftigelse, vi har fået flere i arbejde primært, og fordi at boligselskaberne har fået lov til at sortere i dem, der skal ind og have boliger der, alt efter indkomst, at de skal være i beskæftigelse og have en vis form for indkomst, så kan de styre, hvem kan vi flytte ind her. Det betyder, at de socioøkonomiske parametre, jamen de er ligesom blevet bedre derinde, og det betyder, at folk, fordi uddannelse, arbejde og den her sortering, jamen så er der færre på overførselsindkomst og flere i uddannelse. Det betyder, at fra i de sidste 5 år, der er der røget cirka vi havde 29 ghettoområder, hvad man kaldte det dengang, for 5 år siden, og i dag har vi kun 10 tilbage. Og det betyder, at ved at omdøbe det her til at være parallelt samfund nu, i stedet for ghetto-liste, nu er det en parallelt samfund, så fortæller man danskerne, at vi har fået færre og færre parallelsamfund. Det er faktisk på en 5-årig periode gået sindssygt ned. Og det er jo forkert. For vi har det samme parallelsamfund. Bare fordi man kommer i arbejde og tjener sine egne penge og tager en uddannelse, så er det ikke nødvendigvis en betydning med, at man ændrer sine kulturelle og religiøse normer og værdier. Ja, så hvor parallelsamfund før egentlig beskrev en egentlig kulturel forskel, så er det nu blevet blandet sammen med den socioøkonomiske forskel fuldstændig. Fuldstændig, og der har de begået en fejl i min optik, fordi hver gang vi nu vil snakke om parallelsamfund, hver gang kritikerne sidder og hører os to tale, så siger de, at vi har regeringens ord for, at der bliver færre og færre parallelsamfund. Vi snakker bare om to forskellige ting. Og det gør, at nu skal vi have fundet et nyt begreb på, yeah, det her igen, og så kommer vi til at sidde og ævle og kævle om, hvilket et er det mest korrekte, og det mudrer hele debatten, fordi nogen vil kigge og lige tage en Google-søgning og kan se, at ministeriet er kommet og sagt, at der er et helt vildt fald i, det går fremad med integrationen og alt muligt andet. Nej, det går ikke fremad, fordi det er parallelsamfund, de bliver styrket, de bliver mere stærke, de bliver mere indflydelsesrige, på grund af, at folk er i uddannelse og arbejder og videre. Altså, de bliver mere cementeret, end de nogensinde har været, så vi har reelt måske et større problem med integrationen, end vi havde der, bare ikke den socioøkonomiske integration, hvis man kan kalde den det. Nu snakkede vi før, lige vi egentlig optog om det her med den her, ja, man kunne nærmest sige, vi er i Danmark, og måske også i den vestlige verden generelt, det ved jeg ikke, afhængige af den her socioøkonomiske forklaringsmodel. Hvordan kan det være? Hvorfor er det, vi er så bange for, eller hvad det nu er, vi er, for at inddrage den her kulturelle dimension, når vi skal snakke om forskel? Jamen, jeg tror, at det er fordi, at historisk set, der har det socioøkonomisk været det, vi har arbejdet på i Danmark, for at give arbejderklasser og så videre, bedre vilkår og så videre. Så det har vi gjort via uddannelse, arbejde og alt det her. Men når vi snakker integration, så kan jo lige så hurtigt komme med nogle kulturelle forklaringer for, hvorfor familierne de er havnet på sådan en ghetto-liste. Ikke? Det er jo ikke måske socioøkonomisk, fordi det kan jo godt være eget valg ud fra kulturelle og religiøse værdier. For eksempel, hvis man lever med meget opdelte kønsroller, og lever i en familiekultur, hvor kvinden helst ikke skal arbejde, så er det jo klart, at familien får en lavere beskæftigelse. Hvis du så kigger på, hvor familien så skal bosætte sig med den økonomi,
Jamen, hvor kan de bosætte sig billigt? Det kan de gøre i området her. Okay, her har vi også en masse venner, som har samme værdier som os. Det er derfor, vi bosætter os her. Grunden til, at man lige pludselig oplever i anden, eller ikke, især pigerne, de får gode uddannelser, eller tager uddannelse, fordi de klarer sig ikke så godt, som pressen siger, tværtimod. Men de får så langt mere uddannelse end før. Det er jo fordi, at man tilpasser sig også den her kultur. Nu har man mulighed for at gøre en pige meget dygtig på papir, og derfor stiger hun også i værdi, når man skal gifte sig ved. Hvem vil ikke gerne have en veluddannet kone til at opdrage sine børn? Altså, det giver status til familien, det giver bedre muligheder, bedre indflydelse og alt muligt. Hvorfor skulle man ikke gøre det? Og tænk på, hvis vi ikke havde presset miljøerne til at tage uddannelse, til at tage arbejde, til at tage, hvor slemt det så havde været. Vi har brugt milliarder på det her. Og det er nogle beslutninger, der er truffet igennem historien, som rigtig mange har haft noget imod. De har haft modstand og synes, det er racistisk, og synes altid. Det er sjovt nok. De samme personer sidder i dag og siger, men der er ingen grund til at gøre noget. Det er racistisk det hele, fordi prøv at se, hvor godt det går. Men det går godt, fordi vi har brugt milliarder på det her, og så mange tusindvis af fagfolk har arbejdet med det her til daglig. Så det er da klart, at det heller det skulle gå lidt bedre på nogle parametre. Mm. Men at kalde det bedre integration, det er jeg tvivl om. Ja. Jeg vil gerne måske faktisk læse noget op, du har skrevet i en kronik. Ja. Og det har en vis sammenhæng med det her, vi snakker om, altså de kulturelle versus de socioøkonomiske forklaringer. Nu sagde du før, at du tror måske, at det kan skyldes, at det er det, vi har en tradition for. Det var den model, der gav mening at bruge til bekæmpelsen af mere økonomiske klasseforskelle. Men ja, nu læser jeg bare lige det, du har skrevet op, og så kunne jeg godt tænke mig at høre, hvad du... For du stiller faktisk et spørgsmål, og jeg kunne godt tænke mig at høre, hvad dit eget svar eller bud på et svar kunne være. Du spørger, hvorfor er det ikke prestigefyldt for Danmarks Lærerforening, Skolelederforening og Gymnasieskolernes Lærerforening at beskytte og tale fagprofessionelle sag, når de rammes af parallelsamfundenes og kollegaers negative sociale kontrol? Er det virkelig rimeligt, at de fagprofessionelle skal stå alene uden opbakning, når de udsættes for udskamning, udstødelse og mordtrusler? Der er to spørgsmål der. Jeg synes, det første det er egentlig det, jeg synes, der er mest interessant. Hvorfor er det ikke prestigefyldt? Jamen, jeg tror dels, så er det jo nogle politiske holdninger, der går ind og mudrer lidt. Det er en fløjkrig politisk, der er kommet ind. Og jeg blander mig nødig i politik, fordi jeg synes, at lige snart vi blander politiske holdninger ind, så bliver det fastlåst, så glemmer vi at lytte til hinandens argumenter. Jeg synes i høj grad, at Lærerforeningen glemmer, og nogle af de andre foreninger glemmer at lytte til de argumenter, som er ude blandt nogle fagfolk. Det er langt fra alle. Men selvom det er måske... det er altid et lille mindretal, der prøver at råbe højt her, ikke? Men her lytter man altså ikke til det. Man lytter mere til det der lille mindretal i minoritetssamfundet. Og jeg synes, at årsagerne til det, jamen de er mange, fordi det har aldrig været karrierefremmende for nogen som helst at snakke om integrationsproblemer. At man er ansat som skoleleder og alt det her på en skole, så er det jo ikke noget, man går ud og siger, fordi så kommer der forældreflugt og elevflugt fra skolen. Ikke? Man kommer i pressen negativt. Kommunens, ens arbejdsgiver, bliver sure på en, fordi man er i talesat et problem, man helst ikke vil have frem i lyset og alle de her ting og sager. På den måde er der en masse modstand om at snakke om de reelle problemer derude. Jeg har lige deltaget i nogle radioprogrammer på 24/7, netop om de her parallelsamfundsproblemer, man møder derude. Og det er bare typisk, at der er ikke nogen, man kan få til at snakke om det. Der er ikke nogen, der vil stille op til interview, der er ikke nogen, der vil, fordi man er bange for sin karriere. Man er bange for, at man bliver ansat et andet sted, hvis man nu har sat negativ fokus på de her ting. Man bliver også udskammet i pressen, og der bliver lagt motiver i munden på en for mange, at man ikke gør det. Altså, jeg snakker med hundredvis af fagfolk hver evig eneste år, der føler sig stikket i at fortælle om, hvad der sker. Det kan være socialrådgiver, det kan være alle mulige. Der er ikke nogen, der tør sige noget. Fordi at
organisationerne og alle de her, jamen, de har en anden holdning, og man ryger og kommunal ledelse og så videre. Det er dårlig branding at snakke om de her problemer. Så simpelt er det. Jamen, det, ja. Den mest tragiske sandhed er nogle gange den mest enkle, desværre. Og det er det også for mig, altså vores snak her. Der er vel også siddet mange, som vil sidde og måske lytte til dem og sige, det er jo ham, der ham skal vi fandme ikke hyre. Han er jo racist, han er et eller andet andet. Og sådan vil det et eller andet sted altid være. Jeg kunne godt vælge at have en glimrende forretning, hvis jeg begyndte at italesætte alle flygtninge som ofre for racisme, strukturer, fordi det taler ind i rigtig mange fagfolks virkelighed, altså deres livssyn eller syn på det her. Og det vil jeg give genlyd. Prøv at se på alle de organisationer, der gør det. Jeg er den eneste i hele landet, der har en kursusvirksomhed, som går ud og snakker om kulturen og religionens indflydelse på den dårlige integration. Og dermed også som kultur og religion, som noget, vi kan arbejde med at finde nogle gode løsninger og hjælpe en masse børn, der er i klem. Men folk vil hellere undlade det, og så bare sige, det er socioøkonomisk, det er fordi forældrene har dårlig uddannelse, det er fordi de har dårligt sprog, det er fordi de ikke er i arbejde, det er fordi de ikke er, at man holder nu op. Lad os kigge på, hvordan man bliver opdraget i de her kulturer. Altså, det er klart, at lever man med et mellemøstligt mindset og til daglig en mellemøstlig kultur i Danmark, så er det klart, at man ikke får den samme opdragelse, som jeg har givet min søn til at leve i det her demokratiske samfund, med alle de frihedsrettigheder, der følger med i den pakke. Det er klart. Så der er en masse viden at hente, for eksempel i, hvor er de forskelle i den måde, vi opdrager på? Ned i detaljen simpelthen, ned i børnesynet, ned i det her, for at forstå de her børn, man skal undervise i skolen. For eksempel, hvordan ruster man et barn, der er autoritær opdraget, som er opvokset med, at det aldrig må stille spørgsmålstegn til ting, det ikke forstår, osv. Hvordan opdrager man det barn til at fungere i en demokratisk fungerende skole, hvor gruppearbejde, det lige, er omdrejningspunktet for en stor del af læringen? Det er da klart, at de børn ikke vil klare sig godt i den form for læringsmiljø, som et etnisk dansk barn vil, der har netop lært den form, ved hele sin opdragelse. Den anden, de kommer fra en helt anden ting. De skal først til at lære det, når de rammer skolen. Det er problemet. Jeg synes, det er jo en glimrende... Du ser helt træt ud. Hvad? Du ser helt træt ud. Jamen, jeg har måske en lille smule snu, men jeg er overhovedet ikke træt. Det er også voldsomt. Det er nemlig grove sager, og det er sjovt, fordi jeg har beskæftiget mig med de her ting nogle år efterhånden, og for mig... Du ved, jeg skal lige sådan huske det der med at have lytterens brille på. De ting, du siger til mig, er jo på ingen måde kontroversielle i mine ører. Nej. Men jeg ved godt, at når det her program engang bliver udgivet, så er der nogen, der vil høre det her og tænke, shit. Ja, og det er heller ikke kontroversielt for dem, der er åbent øjnene over for, at kulturen... Jeg siger jo ikke, at kulturen er forklaring, eller religionen er forklaring til alt, hvad vi ser. Det har bare en medvirkende årsag til, som vi godt kan blive klogere på. Ja. Fordi når... Altså, jeg deler jo vores flygtninge og indvandrere op i to grupper. Velvidende, det kan man ikke gøre helt sådan, så firkantet. Men vi har den der fleksibel gruppe, der har et fleksibelt forhold til kultur og religion. De ligesom tilpasser altid deres liv og kultur og religion til at være, kunne leve i Danmark. De smider den ikke væk, de tilpasser dem. Og så har vi den her, som parallelsamfundet ofte er, eller der er kernen i parallelsamfundet, nemlig den ufleksible. De er ikke interesserede i at tilpasse noget. De er ikke interesserede i at snakke integration. De er ikke interesserede i at få del af vores frihedsrettigheder. Tværtimod, så gør de alt for at bibeholde det, de har med i bagagen hjemmefra. Og de gør alt for, at deres børn ikke skal blive en del af det danske. Og det er jo den der ufleksible kultur, vi skal have fundet en eller anden metode til at arbejde med. Men det, vi altid gør i Danmark, og hvor vi tager fejl, når vi skal finde metoder, det er, at vi har en gruppe minoritetsborgere, så kigger vi på, i et eller andet projekt for eksempel, så kigger vi på, hvem var det lykkedes for?
så interviewer vi dem med subjektive undersøgelser og så videre. Hvad var det, der hjalp dig i den her hjælp, du har fået for os og så videre? Uden en kritisk tanke om, hvem er det, vi taler med. Fordi her taler vi altid med den fleksible gruppe, dem der gerne vil, og de ligner på ingen måde den ufleksible gruppe. Så hver gang vi har haft de her projekter, det har vi haft i 40 år nu, så finder vi på nye metoder og indsatser og alt muligt, men de er alle sammen tilpasset den fleksible gruppe. Hvor den ufleksible, den arbejder vi aldrig med, for de gider ikke at tale med os. De gider ikke at deltage frivilligt ved organisationerne. Organisationerne, de tror, at de arbejder med integrationsproblemer. Nej, de ligger i kommunerne, fordi den ufleksible gider aldrig at være en del af noget, der er frivilligt. Og derfor så skal vi have mere fokus på den her hårde kerne for den ufleksible, og sige, hvad fanden gør vi ved den? Vi skal have forskeren til at åbne øjnene og gå ind i og undersøge, hvad er det her for noget? Hvordan arbejder vi med det osv.? Og indtil videre, der er der ikke nogen, der gør. Og er det så første skridt i løsningen, eller har du andre altså sådan tanker, du har gjort omkring, hvordan vi kommer i gang med at arbejde med den her ufleksible gruppe, som du kalder den, og hvordan vi ligesom løser de problemer, der er hæftet til den? Det er absolut en forudsætning, at vi får forskerne til at kigge lidt bredere på det her, og lidt mere at inddrage, at der måske også kan være noget kulturelt og religiøst i det, vi ser, de udfordringer, vi ser. Og se grupperne som lidt forskellige. Det at se alle vores flygtninger og indvandrere som en total homogen gruppe, altså det er jo en generalisering, der vil noget. Altså det er der jo ingen, hverken i det danske samfund, der har vi også en ufleksibel gruppe. Altså. Den er bare mindre, og den er ikke så aktivistisk, men vi har den også. Og det har man i alle samfund. Men ved at betragte, at forskerne de mangler nogle interkulturelle kompetencer, så de kan gennemskue, hvem er det, jeg snakker om? Hvorfor siger de det, de gør? Hvad er det, hvordan skal jeg spørge ind til det her, for at komme uden om det her æresproblem, for eksempel? Skal jeg i tale sætte det? Jeg ved godt, og så videre. Du kan være hæmmet i det her, på grund af, at de tænker i din familie, fordi jeg har mange andre, jeg interviewer, der gør. Det vil være meget nemmere for en informant at sige, jamen det, sådan er jeg også lidt. Så ved man måske, at jeg ikke får det hele 100% ærlige svar, fordi de sidder og tænker på, hvordan vil baglandet reagere på det her. Altså, jeg er jo så privilegeret, at nu når jeg sidder og taler med dig, altså min onkel over i Skotland, han vil ikke blive ramt af det her. Folk vil ikke begynde at spytte af ham, eller se ham ringeagtet. Hans venner vil ikke vende ham ryggen, fordi vi lever med et individuelt ansvar. Selvom de er uenige med alt, hvad jeg siger derovre, så straffer de ikke min onkel for det. Og han må også gerne være uenig med mig. Fordi sådan er vi i demokrati, og sådan er vidensdeling. Det er, at vi udvikler os mest igennem uenighed, fordi så kommer vi til at reflektere. Så der sker ikke noget udvikling i samfundet, uden vi har de her diskussioner. Så i virkeligheden så er det positivt. Vi skal bare køre det på en ordentlig måde, og vi skal jo slet ikke risikere at blive slået ihjel, eller misliv på det, ved det, vel? Altså, det er jo vigtigt, at vi holder det inden for den demokratiske, respektfulde ramme. Men jeg synes jo alligevel, at det siger noget om, hvor langt vi er fra målet et eller andet sted, hvis at der hvor der er behov, eller hvor den her indsats skal starte, det er på det her fuldstændig overordnede grundforskningsniveau. Er der nogle mere, hvad ved jeg, man skal kalde det, mere konkrete tiltag, du allerede nu tænker, man med fordel kunne implementere på et folkeskoleniveau, børnehaveniveau? Men det kræver jo nogle interkulturelle kompetencer, og interkulturelle kompetencer, det kræver jo ikke kun, at vi kigger på, hvordan de her parallelsamfund fungerer. Det handler jo om, at vi bliver bevidste om, hvordan det danske samfund fungerer som udgangspunkt. Fordi ellers kan vi jo ikke sætte det op over for hinanden. Og der synes jeg, at vi, det man kunne starte med, det var at give os en selvindsigt i den danske kultur, hvorfor vi fungerer, som vi gør, og så vigtigheden af de her frihedsrettigheder, og måde at ligesom at stikke, kan man sige, parallelsamfundets negative indflydelse på dens indbygger i forhold til integration i hvert fald. Det er jo at virkelig at tage et opgør mod negativ social kontrol. For det er det, der ligesom bliver kittet i parallelsamfundet, som forhindrer folk i
at flytte ud af dem. Det er sladderen, det er alle de her ting. Og vi, normalt der har vi forskeren jo tænkt og fået os til at snakke og tænkt på social kontrol som noget, der går ud over kvinder. At de bliver holdt og alt det her. Men social kontrol går jo også ud over mænd. Hvis de ikke opfører sig sådan over for kvinderne, så bliver straffer de jo også familien. Så der er et helt mekanisme i det her, og det er jo social kontrol at gå hen til hinanden og sige, hey, du er muslim, ikke? Du må ikke spise det der, det er haram. Mm. Jamen, vedkommende, der gør det, han bryder religionsfriheden. Fordi den muslim, han må da selv tolke sin religion, som han vil. Så hvis han spiser svinekød eller drikker alkohol og definerer sig selv som muslim, så skal det andre, der ikke gå hen og sige, at det er forkert, og det må han ikke, og han brænder op i helvede. Og straf hele mandens familie som værende frafalden for hans handling, fordi han tolker det anderledes. Man skal give plads til, at kvinden, der ikke ønsker at tage et tørklæde på, hun kan tage det af, uden det får konsekvenser for hende, lige så vel som hun gerne må tage det på, uden at det skulle have konsekvenser for hende. Men mange af dem, der kæmper for eksempel for, at tørklædet skal være helt normaliseret osv., de vil aldrig nogensinde kæmpe for en kvindens ret til ikke at blive udskammet for at tage det af. Mm. Fordi de mener, at det er krav til kvinder. Og derfor ser de ned på de andre. Og det er også et brud på religionsfriheden. Så vi har en masse frihedsrettigheder, der ligger lige til højre ben. Og det er bare at blive bevidst om at sparke dem ind i institutioner, skoler osv., så de driver ned ad væggene. Så det giver børnene et valgmulighed. De fremtidige generationer. Og hvis vi ikke kan finde ud af det, jamen så tror jeg ikke på ret meget på det her. Men vi skal have forskerens opbakning. Vi skal have mere viden på det her område, fordi der er et kæmpe videnshul, gab, vi simpelthen mangler at få udfyldt. Men det nytter jo ikke noget, når forskeren lever under en social kontrol, så dem, der endelig har stukket snuden lidt ind i det her, de ikke får stilling andre steder og bliver udskammet af alle deres forskere, kollegaer og sådan noget. Der er virkelig social kontrol på det her, også i forskermiljøet. Jeg synes jo, du har lidt svaret på det her med, hvad du gerne vil opnå med dit arbejde. Men hvis vi skal være sådan, vi startede med en ung mand, der gerne vil ud og redde verden. Henrik, når du engang ligger 6 meter under jorden, hvad håber du så folk, de kommer til at sige om dig? Jeg håber dem, der har lyttet til mig her i det her program. Min største ønske er vel, at de står ved min gravsten og siger, hold kæft, hvor tog du fejl. Det bliver du nødt til at uddybe. Jamen det her med, at den kulturkonflikt, jeg ser i Europa, og ikke bare i Danmark, den her, den kommer min logisk tankegang, vil jo sige, at på et tidspunkt, så kommer der flere og flere spændinger, der kommer flere og flere uroligheder, og samfundet vil ændre sig radikalt. Og jeg er jo et meget demokratisk tænkende menneske, hvor jeg virkelig står bag de her frihedsrettigheder, kvinders ligestilling. Jeg vil da nødig tænke ind i et samfund og acceptere et samfund, som har mindre ligestilling, mindre demokrati, mindre individuelle rettigheder osv. osv., osv., som bliver mere præget og tilpasset en mellemøstlig kultur. Fordi så kommer vi til at tabe nogle af de andre, og det er det, jeg helt personligt selv ser, at vi går i retningen af. Og jeg har ikke set nogen lande, der har brudt den vej. Kigger vi på Sverige, Tyskland, Frankrig, der står i brand lige nu. Sverige stod i brand sidste år, eller var det forrige år, men nøjagtigt noget lignende optår med det ene og det andet. Vi har selv haft det lidt, hvor Paludan, uanset hvem klaphatten er, han kan provokere nogen til at brænde det hele af, og så videre og så videre. Så vi ser et større, eller jeg ser, at vi går en mere segregeret fremtidig møde, hvor jeg er bekymret for vores velfærdsmodel, om den overhovedet kan hænge sammen til den tid. Og det er der, hvor jeg håber, at jeg tager så grueligt fejl. Inshallah. Ja, jeg bruger aldrig det der udtryk, fordi jeg er ikke muslim, men jeg vil sige, hvis noget, jeg er ikke selv troende på nogen måder, jeg ved sgu ikke, hvad jeg tror på. Jeg glæder mig til den dag, jeg lukker øjnene og ligger i den grav og ser,
var der nogen, der fik ret overhovedet? Ja, jamen det må tiden vise. Jeg ved, at Henrik, jeg tænker, er der noget, vi skal omkring? Er der noget, du synes, vi mangler at snakke om? For jeg synes, vi har været virkelig godt omkring. Ja, jeg synes måske noget, jeg gerne vil sige til allersidst, det er jo, at jeg er jo optaget af at hjælpe de fremtidige generationer med at klare sig. Hvis jeg tænker tilbage på de her unge, jeg har arbejdet med gennem tiden, som ikke var tilpasset den danske kultur, hvor synd jeg synes, det er for dem. Hvor trist. Så jeg synes, at der er ikke nogen, der fortjener at vokse op i et samfund, som egentlig, hvor de kunne have det enormt godt, men som fortjener at, et liv, hvor de ikke føler sig til rette i den verden, de skal bo og opdrage deres børn i. Alt, hvad jeg egentlig altid har gjort, det er for at hjælpe til en bedre integration. Og sådan vil jeg gerne have, at håber jeg, så vil jeg håbe, at dem, der sidder og lytter til os to, sidder og taler sammen, at de vil have det i hovedet, og at jeg, gudskelov, har et kæmpe minoritetsnetværk med mange muslimer, som netop har integreret sig, som netop har gjort det godt. Jeg har haft kollegaer, jeg har haft alt muligt. Der er masser, der gør det, men vi har bare udfordringen med den her lille bitte gruppe, og det er den, jeg altid snakker om. Aldrig den gruppe, der klarer sig godt. Jeg snakker om den ufleksible gruppe. Jeg synes, det var en god ting at få stået på plads. Nu er det ikke, fordi jeg skal sidde og puste min egen glorie, men jeg tror, en ting, jeg engang blev kaldt af en af mine nære venner, veninder, det var seriøs i min empati. Og jeg tror lidt, at det er noget, jeg også vil sige om dig. Det er det indtryk, jeg får, efter vi har siddet og snakket sammen, at det her, det kommer ikke fra et sted af had. Det her, det kommer fra et empatisk synspunkt, eller ja, et empatisk sted, men jeg oplever en mand, der måske har set et problem, som han ikke rigtig kunne finde ud af at tage øjnene fra igen, fordi han så, at der var nogle mennesker, der faktisk led under det, men at der bare ikke var særlig mange mennesker, der måske havde modet til at snakke om det. Ja, det kan jeg godt bifalde, og jeg er også glad for, at du ser det sådan. Det er ikke kun det enkelte individ, jeg er optaget af, men det er også af vores selv som samfund og den verden, mine børn skal overtage. Et hvert samfund og kultur ændrer sig enormt meget og hastigt. Grunden til, at Mellemøsten ikke ændrer sig så frygtelig hurtigt, ligesom resten af de andre samfund, det er fordi religionen er en bremse, og i kulturen der ligger der et aldershierarki, der bestemmer. Og derfor kan et ungdomsoprør jo aldrig komme på tale, hvor i vores kultur, der er altid de unge, der ændrer samfundet, og derfor går det lynhurtigt med at omstille samfundet, og de ændrer karakterer, og alt muligt sker hurtigt. Men i den verden med de autoritære, hierarkiske systemer med alders- og kønshierarkier og med en religion, som er også meget autoritær, så sker der ikke ret meget udvikling. Og det er den, vi skal have skabt en udvikling i vores parallelsamfund, som også følger med det moderne samfund med resten af Europa. Fuldstændig. Jamen altså, med de ord, der er så meget, bare lige det, du sagde til sidst, jeg kunne have lyst til at snakke om, fordi som en del af den ungdom, du netop beskriver, der gerne skulle ud og ændre samfundet, så vil jeg så også sige på en eller anden måde, at jeg oplever i blandt mine jævnaldrende på en eller anden måde også en vis modstand mod den her acceleration. Acceleration. Ja. Netop et ønske måske om på nogle punkter også at komme tilbage til ikke et autoritært styre, men alligevel til en verden, hvor at op og ned er noget, der findes, og venstre og højre er nogle retninger, man kan gå. Ja. Der er, og det ønske, der er nogle rammer, og det hvordan vi navigerer, og det er i hvert fald også der, hvor jeg ser en mulighed i forhold til integrationen, hvor at man kan invitere islam og den bagage, den kulturelle bagage, inden for i vores land, og i stedet for at sige, at den skal bare udraderes og jævnes med jorden på en eller anden måde, og overtage vores sådan meget demokratiske, grænseløse sindelag, er der nogle ting, er der nogle værdier? Jeg snakker ikke om værdier som for eksempel autoritær børneopdragelse, men lad os bare tage sådan et eksempel som at blive hjemme med sine børn,
at give sig god tid til at opdrage sine børn i hjemmet, frem for at smide på institutionen, så snart de kan sige far. Der er nogle ting alligevel, som jeg personligt har været fascineret ved islamisk kultur, som jeg mener er nogle generelle værdier, som vi som dansk samfund også kan lære af. Og det er også en samtale, jeg synes, vi skal have i gang. Ja, helt klart. Og det er jo noget af det, jeg altid også har sagt. Jeg er sgu da ikke stolt af alle de der ting, der foregår i Danmark. Det er jo langt fra perfekt. Og jeg ved da bare med mig selv, efter jeg har brugt så mange meget tid i mellemøstlige familier og i Mellemøsten. Jeg ved da godt, hvor jeg helst ville være gammel hen. Ikke i Danmark. Altså, okay. Jamen altså, du har din familie omkring dig, det er en kollektiv, og der er vi en ældrebyrde. Jeg er en ældrebyrde lige om lidt, fordi nu koster jeg samfundet penge og alt det der. Dernede, fordi du er ældre på grund af aldershierarki, så har man respekt for dig. De unge, de skal lytte til dig, de skal acceptere dig, de skal respektere dig. Her der er jeg bare gammel fjols. Mm. Så jeg bliver devalueret, jo ældre jeg bliver, hvor man som ung faktisk har styrken, man har anerkendelsen, man har det hele, du er håbet, du er alt muligt andet, og så bliver du bare byrden, ja, når du bliver gammel. Det er stik modsat dernede. Der har du gjort dig fortjent, fordi du har bidraget til samfundet, du har opdraget til din alger, der har du fortjent til din respekt, og alle møder en med en respekt, og har sådan en nærmest ærbødig tilgang til en, fordi man er gammel. Mm. Fordi det har man fortjent. Så det vil jeg sgu da langt hellere prøve at opleve, end jeg vil sidde her og blive betragtet som en gammel fjols. Fuldstændig. Så hvordan vi kan få den samtale i gang om, måske ligger, som Aristoteles vil sige, svaret et sted lige derimellem på den gyldne middelvej. Men ja. Nej, fuldstændig. Der er i hvert fald noget, vi er helt enige om der. Okay. Jamen Henrik, skal vi wrap det op, eller... Jamen, det synes jeg. Yeah. Jeg synes, det har været hyggeligt at snakke med dig, og jeg er lidt spændt på, hvordan folk bliver mødt derude. Men jeg håber, at de kan se, at det udspringer en oprigtig vilje i, at vi skal have et dejligt og godt samfund med respekt for hinanden. Fuldstændig. Det må vi lade op til lytterne, men jeg vil sige, som den lytter til det, du har sagt, er det i hvert fald også det indtryk, jeg har fået. Ja. Godt. Fedt. Jamen tak. Selv tak.